Pakistanis. Hvor mange er vi? 20? Og nu vil jeg gerne til lykke, men det er ikke heller op næste gang. Altså, ja, det eneste er, at jeg kan prøve at dreje mit venstre ben og dreje det højre og venstre og få stolen til at skænde og få den til at slukke igen. Og nu vil jeg hjem og sove. Goddag, dreng. Vil du have brugt noget bedre fuldcreme end det der? Det kan. Ja, jeg har mine meninger. Så ved jeg godt, du bliver meget ked af det, ikke også? Jeg kan da spærme dig i hovedet, men så får du bedre creme end det der. Hellerup. Toget fortsætter til Holte. Man kan have noget tæve stadigvæk. Jeg går tilbage igen, hvis det passer. Hvordan? Det er en sød fyr, ham der. Dig, men du skal lige passe på, for ellers får du ind på klaphatten. Sådan. Hvor mange er I? Så går jeg direkte gennem bilen. Flot jagtsted. Og så klip det. Du skal lære at blive vort. Jeg er 40 år. Jeg er sgu ikke blevet vort. Kan jeg godt få det tog til at køre? Jeg kan ikke stå her resten af livet, vel? Jeg har lovet at blive 40 år efter. Jeg kan stå her i 40 år. Det er travligt. Værsgo. Du har forstået lidt, hva'? Og jeg er blå, hva'? Du er blå. Ret typer i fedt. Sig nu for dig lort til at køre her. Kom nu ind her. Kør! Så lykkes det. Det gør det faktisk. Du ved ikke, hvem jeg er. Bergstøsvej. Jeg rykker ikke så fat i mig, vel? Jeg falder ikke. Jeg kan flyve. Jeg kan flyve, hvis det passer mig.
Kan du ikke fatte det? Hvorfor tager du så tog? Ej, det var god. Det var god. Man skal have en røv på det gang. Jeg sagde også, det er blevet fint. Det er godt nok. Prøv at se, at jeg kan flyve det, fordi jeg holder det. Så. Far, han skal lige sove. Skal vi hjem? Hvor er klokken hele tiden? Min telefon har været i stykker i hele dagen. Her er 8:57. Hvis der er noget, jeg ved alt herom, så er det solsystemer, tidszoner, liv, Bin Laden og selv Bush. Det er dumt. Folk bare på skæld. Jeg var faktisk i København i går, ved du? Ja, det var han. Det var han, når jeg siger det, mand. Jeg var inde på Københavns hovedbanegård, ikke også? Push! Jeg ved ikke, er det en nærpusk, eller hvad? Nej, det kan ikke være. Jo, det er okay. Bare slå. Absolut også. Det kan også være. Hvor fanden er det nu? Gentofte, det kan sgu ikke. Gentofte. Kan du ikke lide med? Hvad? Kan du ikke lide med? Du har fri. Ja, nogen er stiv. Ej, men også fordi jeg kan ikke klare så meget gåtur. Jeg er blevet gammel. Hvornår må man sige, at man er gammel? Det kommer an på, hvad det kræver, fordi hvis det kræver, at jeg skal til helt kø muslimer. Der er kun 1600. Så går an. Det kræver blod. Og så skal vi have blod. Jeg er ligeglad. Nu bruger jeg altså et Skovshoved, ikke også? De har lavet sådan en lille hellig aftale. Der er ikke nogen, der kommer til Skovshoved, så kommer fra udlandet. De kan slet ikke lide det. Det er voldklædt som vi lige okay? De er bange for indere og tyrker. Det er rigtigt. De kommer ikke ind. De kommer ikke så meget ind for familiegrænsen. Kommer politiet, gennem politi. Goddag! Er du India? Undskyld! Du var ikke med på den? Det må være, at jeg er en dame, men jeg kan godt tage fat. Nej, det skal undskyld, herre. Det er godt, Jægersborg. der er jeg aldrig. Det var fordi, jeg skulle lave en illustration. Du skulle ikke, fordi jeg... Og det er meget livagtigt. Nå, det var for livagtigt. Okay. Det har jeg forstået. Jeg bliver ked af det. Jeg bliver bare ikke. Det er fordi pædagogik, det er en svær ting, ikke? Og hvis man især er hård pædagogik, dødpædagogik, det skal nok blive sådan, det har jeg lovet. Jeg er altså faderen, søn og helgen. Det er stille og roligt. Vi har råbt hinanden, ikke? Han har det stille og roligt. Det er rigtigt, hvad jeg siger. Bare så hvad jeg siger. Må jeg også komme ind? Cyklen først, barnevogn efter. Og min røv. Er vi i Lyngby? Hvad fanden skal jeg have Lyngby? Nej, for så skal jeg sætte Skovshoved. Gjorde du komme for? Det gør jeg altid.
for fanden. Så kan jeg tage den cykel der i 60 sekunder og fjerne. Okay, jeg bliver lige stående her bagved, fordi jeg er et sted og roligt. Jeg vil ikke holde